Min hund er en golden retriever hanhund, der er 7,5 år gammel, og han er servicehund for mig. Det vil sige, at han hjælper mig med praktiske ting, som jeg fysisk ikke selv er i stand til. Det kunne være at samle ting op, der er uden for rækkevidde på gulvet, eller ting, der er for tunge at løfte. Han trækker tøj af, sådan så jeg selv kan gå i seng om aftenen, så jeg ikke behøver at gå i seng på bestemte tidspunkter, eller have hjælp til det. Og så er han også en stor tryghed og sikkerhed i og med, at hvis der sker noget, mens jeg er alene, så kan jeg altid sende ham ind og hente min mobil, så jeg kan ringe til nogen, eller han kan hente mit ur til nødkaldet. Så har han fat i den rigtige ende, sådan så han ikke biber dem for tidligt. Jeg har faktisk også haft brug for det en enkelt gang, hvor jeg skulle på toilettet om natten, og sådan om natten er jeg ikke altid jo så frisk, så jeg faldt. Og så kunne jeg ikke nå min telefon, den lå på natbordet. Så fik jeg guidet ham hen og taget min telefon. Så hvis jeg ikke havde haft ham til at være der, jamen, så havde jeg jo skulle lægge det til næste morgen, til der var kommet nogen på arbejde. Så for mig betød det jo alt imellem, om man skulle blive liggende der hele natten, eller man ikke skulle. Min dagligdag med hund er sådan, at man får mange flere sociale kontakter, fordi man møder en masse mennesker, som siger, nej, en sød hund du har, nej, en dygtig hund og så videre, så man kommer i kontakt med mange flere mennesker, end man ellers ville, fordi der er jo mange mennesker, der er generende, når de møder en i kørestol og ikke helt ved, hvordan de skal forholde sig til det, men så kan de referere til hunden, og så gør det ligesom situationen mindre farlig. Altså, jeg er helt sikker på, at de samme mennesker ville ikke have sagt hej til mig, eller taget kontakt med mig, hvis jeg var kommet uden. Fordi, hvad skulle de så gøre det for? Altså, så på den måde, så giver det en helt utrolig social flade, og på min uddannelse, alle ved jo, hvem jeg er. Altså, du kan bare sige hende med hunden, så ved alle, hvem det er, ikke? Så på den måde, så bliver man jo meget mere en person, altså i stedet for bare at være en i mængden. Jeg er sikker på, at hvis de spurgte alle mulige andre, hvem den var, så ville de da ikke ane, hvem det var. Forskellen på at få hjælp fra et menneske, og så på at få hjælp fra en hund, er helt klart, at man føler, at man gør tingene selv. At man føler, at man er uafhængig. Altså, man føler ikke, at man er nødt til at lægge andre til last, eller bruge andres tid på, at de skal komme og hjælpe med et eller andet, og heller ikke, selvom de gerne vil, så betyder det bare enormt meget det der med, at man ligesom kan sige, at man klarer tingene selv, og ligesom alle andre gør. Så føler man sig også mere ligeværdig med andre mennesker, fordi så kunne man gå hen og tale med dem bagefter, uden at man skal føle, at man skal være taknemmelig for noget. Min hund gør en stor del for mit humør, fordi at en hund har jo også sin egen personlighed, ligegyldigt hvor godt de så er opdraget. Og det er jo også det, som adskiller ham fra alle mulige andre hjælpemidler, at han har en personlighed og en sjæl. Det er ikke bare sådan, at man trykker på en knap, så kører den op, og så kører den ned. Han er utrolig viljestærk, og han er samtidig utrolig blød og hengivende, og vil gøre alt for at gøre mig tilpas, samtidig med, at han jo også har sine lunefulde øjeblikke, hvor han bare tænker, at nu skal der bare laves ballade, og nu opfører mig, som om jeg er 5 måneder i stedet for 7 år. Ikke? Nu her, mens jeg har siddet og begyndt så småt og læse eksamen og sådan noget, så plejer han at markere, hvis han synes, at jeg skal bruge tid på ham ved at gå hen og åbne min fryser. Så jeg skal sådan en gang imellem, så får jeg sådan lige at vide, hov, din fryser står altså åben, og gør den det. Så gør han det der, uden at have fået besked på det, så ved han jo, at fryseren må jo ikke stå åben for lang tid, så han ved jo godt, at så er han nødt til at reagere på det, ikke? Fordi så vil det jo tøge op. Og det har han altså luret, at den der fryser, den giver lidt mere respons end så meget andet.
Og så kan han godt lave den der med, at så skal han lige til det, og så kigger han sådan, og se, at jeg er i gang. Og så får den lige en tur til. Ja, slip. Ja, slip. Hvor er de fine. Dygtige. Godt. Ja. Hvor er de fine. Slip. Det var godt. Det var godt.